Tjena. Hjalmar, Alex, Atte. Bygger våning? Kör två. En till roadtrip. Okej. Okay. Nej, vill du tryck? Jamma. Ja, nej, vänta. Nu är det en stavkamera. Nu. Utan? Nej, nyast kallar den. Sætter kameraet på gulvet. Kan du bare lukke døren? Eller vil du køre med? Jeg kører med. Bare se ud. Sætter. Står rigtigt. Så er du med nærmest kender den. Thank you.